Der var engang 4 forskellige frugter. Der var en ananas fra Tjekkiet. Der var en appelsin fra Spanien. Der var en kiwi fra Kina. Og så var der æblet fra Danmark. De bor alle sammen i Danmark. Æblet har altid boet i Danmark, mens ananasen, kiwien og appelsinen først lige er flyttet til. De har alle sammen hver deres kultur. De er alle sammen forskellige på ydersiden, mens de på indersiden er ens. De tør ikke at snakke med hinanden, fordi de ser forskellige ud. Æblet gik en tur og mødte Kiwi. De begyndte at snakke sammen, selvom æblet ikke turde, da han altid kun havde snakket med andre æbler. Æble og Kiwi blev gode venner, trods deres mange forskelligheder. En dag, da Kiwi og Æble ikke havde noget at lave, spurgte Kiwi, skal vi ikke lege med mine andre venner? Så svarede æblet, de andre kiwier? Nej, mine gode venner appelsin og ananas. Æble blev utryg ved tanken om at skulle tilbringe dagen med andre arter. Han vennede sig hurtigt til tanken, da han allerede var venner med den søde Kiwi. De stod med bolden og ventede på appelsin og ananas. Da de kom, snakkede Æble kun med Kiwi, for han turde ikke snakke til de andre. Men så sagde appelsin, hey Æble, skal vi ikke spille bold? Det svarede ananasen på, ja Æble, skal vi ikke spille? Det kunne være hyggeligt. De var sammen hver dag, og til sidst så de væk fra alle deres forskelligheder og blev til en fantastisk frugtsalat. De er gode hver for sig, men bedre er de sammen.